Jamen, Dinosole er et klassisk spejderløb, hvor vi hylder de klassiske spejderfærdigheder, fordelt ud på 7 forskellige poster, og til sidst en almindelig afslutningspost. Før postløbet har vi et dagsforløb, og så slutter vi af med et natoløb. Det strækker sig fra klokken 1 om lørdagen til klokken 9 søndag morgen. Og så har vi ude på løbet altid en gennemgående opgave og en skrøbelig genstand, som de skal have med sig. Den skrøbelige genstand skal de prøve at få med sig igennem så helt som overhovedet muligt. Og som regel er der ikke mere end omkring 4 timers søvn for spejderne. Så er der knald på, og så regner vi med de 13, når de kommer hjem.